holdt den 3 mål, sejr i pokalen her. Hvad var det for en aften for dig, det her? Jamen, det var en skøn aften. Det er dejligt nu. Den er overstået med et hat-trick og videre til næste runde. Det var det, vi kom for. En god oplevelse og avancement, det fik. Og din første sådan officielle mål for Silkeborg IF, hvordan var det, at få scoret? Det var skønt. Nu har der været en masse reservekampe, hvor jeg scorede i, men det er jo nu, det tæller, når det gælder, og det var dejligt at kunne bidrage. Hvad var det for en kamp, det her? Det var en svær kamp. Altså, vi vidste godt, den bliver ikke så nem, som man altid tror, den er på papiret. Det gør den bare ikke, fordi de kommer ud, og de har intet at tabe, og vi har alt at tabe. Men jeg synes, vi starter godt ud faktisk, men de er meget godt med i kampen. De kommer nogle chancer. Vi kommer heldigvis foran, brænder også nogle chancer. Men så kommer de få det straffe, og Rafael stepper op og redder. Det er fantastisk. Så kommer vi på 2-0, og så er der lidt ro på kampen. Den er lidt ved at dø ud. Så kommer de på 2-1, og så bliver man jo lidt nervøs, men heldigvis får vi den lukket til 3. Og vi har hivet efter at få en sejr i den her sæson for førsteholdet. Hvor meget betyder det egentlig for jer bare sådan lige at komme i gang? Men altså, det er altid vigtigt at få en sejr. Det er altid dejligt for truppen, for stemningen og synge. Hvem var det, der vandt i dag? Så det glæder mig til.